Nu skal du, de handsker der, den kniv, det skal ikke køre alle mulige andre steder. Vil du ikke lige have noget mælk klar? Jo, jeg vil godt have noget mælk klar. Du kan godt starte med at stykke, fordi inden jeg finder mælk. Nej. Altså, jeg starter lige med en mini del. Fordi jeg har... har... bare tage den tynde skive der, og så gnaske på den. Og så en lille bitte... Så jeg starter med den her. Det bestemmer du. Absolut intet. Tag en skive. Tag en lidt større skive. Det er Du det. vil ikke have handsker på den. Ikke noget nu. Der er ingenting. Ah, det er ikke... Det er alligevel ikke så stærkt. Men Er du klar til den det er alligevel stærkt. Skal jeg også tage den her? Det er dig selv, der styrer det der. Bare tag også lidt af mig, Fie. Nu er det lige Niklas. Ikke? Altså lige nu er det ikke så stærk. Men alligevel stærk. Så viser du bare videre. Ja. Hvad hedder den der, Niklas? Den hedder Cabaneo et eller andet. Okay, hvor mange skruer er den på? Cirka. Hvor mange? Og så Niklas, hvor brænder det lige nu? Du må selv sige, om du tager den store eller ej. Du selv bestemmer, om du tager den store eller Hvor ej. mange to? Det begynder at blive sådan værre nu. Nej. Jeg håber virkelig ikke, du tør at tage den store. Måske du drikke? Skal du spise? Nej, jeg skal ikke spise det der. Men hvorfor tager du så en handske på et spiritus og en pose? Okay, nu kommer jeg altså igennem. Bare lige lidt. Det står her. Det står der. Jeg står klar til dig, Niklas. Skal han have noget med i skole? Nej. De skal i fryseren nogle gange. Niklas, vil du virkelig gerne have med i skole? Okay, så det begynder at blive sådan rimelig stærk i sådan et minut efter. Nu har det okay igen, eller hvad? Ja. Nå, okay. Men det brænder stadigvæk.